Vi skal en tur i sol. En tur i sol, en tur i sol. Der er så mange ting at lave, så mange sjovt at se på. Kom nu. Vi har lavet et forsøg for at bevise, at mennesker udånder CO2, og til det har vi brugt noget vand med indikatorvæske og nogle sugerør og nogle børn. Og så har vi simpelthen bedt de her børn om at puste ned i vandet med indikatorvæsken, som så ændrer farve til gult, når de puster ned i det. Hvorfor bliver vandet gult? Det er fordi, at CO2 er surt, og ilt er neutralt, så når vi puster CO2 ned i ilt, så ændrer vandet farve. Vi har lavet et andet forsøg med en mus og en slange. Vi tog musen og bagefter slangen ned i et lufttæt kar og tilsatte 5 ml ilt. Vi tog tid på, hvor lang tid det tog for både musen og slangen at optage ilten. Vi erfarede med dette forsøg, at musen bruger ilten hurtigere end slangen, da vi på vores resultater kan aflæse, at det tog musen 4,51 minutter, og det tog slangen hele 15 minutter. Grunden til, at musen er varmere end slangen, er, fordi musen optager mere ilt, og derfor er i stand til at frigive mere energi fra glukosen, som den spiser, og den energi, det er varmen. Det er derfor, at musen er varm. Det er varmeenergien. Pingvinerne er en gruppe af fugle, som lever på den sydlige halvkugle. Der bor pingviner mange forskellige steder i verden, blandt andet Australien og på Antarktis. Der findes i alt 17 forskellige pingvinarter. De mange forskellige pingvinarter trives i forskellige klimaer. Den største pingvinart er en kejserpingvin, og den mindste pingvinart er en dværgpingvin. Pingvinerne er et flokdyr, og det vil sige, at de trives bedst blandt andre pingviner. Det er pingvinernes natur at være i vandet, derfor er deres kroppe bygget til det. Pingvinerne har luffer, som er til at svømme med under vandet, og normalt kan de svømme op til 8-9 km i timen. Pingvinernes føde er for det meste fisk og andre krebsdyr. Sæler er et pattedyr. De lever størstedelen af deres liv i vandet. Deres for- og bagben er omdannet til luffer, hvilket gør dem gode til både at svømme og dykke. En søløve er i familie med en sæl og en hvalros. Det er dog nemt at se forskel på sæl og søløve, idet søløven har kraftige og muskuløse for- og bagluffer, som en søløve kan gå på. Til lige sådan at runde af med her, vil vi gennemgå respirationsligningen, som jo er C6H12O6 glukose plus 6O2 ilt, giver så 6CO2, som er kuldioxid, plus 6H2O, som er vand, og energi. Man skal bruge respiration, så man kan optage ilt fra luften, så man kan omdanne glukose, som man spiser igennem sin kost, til noget, man kan udskille, hvilket er CO2 og vand, og samtidig kunne udnytte den energi, der er i glukose. Og man kan sige, at uden respiration vil der jo ikke eksistere noget liv på jorden overhovedet.